lige mistet vejgreb. Vi sad fortsat opad. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumplads. Min kanal. Velkommen til. Der er ikke noget lys. Vi er udenfor. Jeg er sent på den. Ikke fordi jeg sovet over eller noget, men fordi mit arbejde kunne ikke rigtig finde ud af, hvordan det var ledes med i dag. Om det var noget med, at vi skulle sove, eller holde snefri, eller snelukket, eller et eller andet i den stil. Så derfor, så er det altså lidt en underlig start. Det beklager jeg selvfølgelig meget. Det er sådan, wow. Hvad skete der der, Brian? Der skete det, at jeg tror, jeg først var op 6 minutter over 8. Nej, 6 minutter over 8. Ja, det jeg skal børnene afleve. Det er veldig mærkeligt, hvis du der. Hvad er klokken værd? Jamen, det er cirka en halv time siden, og den er 6:43 nu, og jeg skal ud og hente det første skolebarn. Så jeg har ikke været nede med min datter i dag, og det har jeg ikke af den simple årsag. Jeg troede, at mit firma ville holde snelukket eller vinterlukket og blive hjemme. Og hvis de gjorde det, så ser jeg ingen grund til, at jeg tuller ned med min datter, og hun så bliver snedt ind i Aalborg, og jeg så ikke kan få hende hjem, og hun skal sove på skolen eller finde sted at sove. Det har jeg ikke lige brug for. Så jeg tænkte bare, jeg beholder hende hjemme. Finder så ud af, hvor lidt sne det er. Prøv at se her. Så lidt sne er det. Det går folk i panik over og spørger, kører vi i morgen? Så sidder jeg og tænker sådan lidt, yeah, snefri. Det er det første, jeg tænker. Det skal jeg lade være med at tænke. Og så bare tænke, vi kører, indtil jeg ikke kører nogen steder. Så det vil sige så, hvis der falder sne ligesom den 1. december for... Undskyld, det var min nabo. Med sin dildo på tæt. Jeg vil sige, det var, at hvis jeg ikke kan køre nogen steder, så kan jeg selvfølgelig ikke komme nogen steder. Den 1. december for, jeg tror, den 1. december for tre år siden nu. Dengang, da den, ja, det var voldsomt. Der fik vi med en ordentlig omgang sny. Det var ikke små ting. Nej. Så jeg beklager selvfølgelig, at vi ikke har haft den der normale intro og outro. Hold da. Der er ikke meget fart. Der er ikke rigtig vejgreb. Der kom det. Så er der vejgreb. Godt, så er vi stukken. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej ud efter det første skolebarn. I er gået glip af en morgenstund. Den har været en halv time i dag for mig, og mit barn er kommet sent op. Hun tager stadigvæk i skole, fordi at jeg troede jo, vi var sådan lidt inde. Så jeg vil ikke rigtig væk hende. Jeg ved jo ikke, hvordan det ser ud 6 km herfra. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud over ved Skørping. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud andre steder. Det er jo hvad, vi havde fået ikke særlig meget sne, men resten af firmaet kunne ikke køre. Så kunne jeg jo nok heller ikke køre. Jeg er på vej ud efter første skolebarn. Så ses vi senere. Og så må hun nok hellere se for noget varme i det her automobus. Ej, det har børnene ikke fortjent. Sådan der, jeg har fået hentet mine skolebørn, og jeg har fået afleveret mine skolebørn. Så sidder nogle af de anden sidste stop, jeg har. Der siger en af drengene så, du ved godt, der kommer meget sne her omkring klokken 8 og omkring 12-tiden igen og sådan noget. Så har de sagt, at der bliver totalt snestorm. Jeg siger, nej, det vidste jeg ikke noget. Det er jo ligesom svært at gøre noget ud fra, hvad du ser, og så hvad der bliver. Så det er jo det, min yberfyrste, han har taget udgangspunkt i, det er jo, hvad der var. Og der sneede ikke voldsomt der klokken 1 eller andet i morges, da jeg snakkede med ham. Og så siger han, så jeg tænker, vi kører. Og der ser ikke voldsomt ud over dig, vel, og et par andre busselskaber, han snakkede med, kørte også. Nu er spørgsmål. Nu er klokken godt nok 9 minutter over 8. Men vi blev lovet en snestorm, det får jeg at vide af barn nummer 2, anden stop jeg kom ud til. At hans far havde bare været helt vildt træt af det, og han skulle bare have en snemand, og jeg skulle komme efter dig. Jeg ved ikke, hvad man snakker om. Men ham, der havde prononiseret, det vil sige, så hvad man får imod af, som han havde fulgt, det er sådan, jeg tænker. Skulle være sådan, jeg skulle have en vasker, eller skulle... kunne selv blive til en snemand, eller jeg ved snart ikke hvad. Og det var simpelthen fordi, der bliver lovet snestorm i lange baner, og så kommer, og så gør man ikke noget, og så kommer der ikke noget, så gør man ikke noget, og der kommer ikke noget, og det er bare rigtig træls. Den her smule her, det kan vi alle sammen jo køre i. Men kommer der mere end det, ligesom den 1. december, hvilket er en af dem, jeg refererer tilbage til, og det er åbenbart tilbage i 21, fik jeg så lige at vide i dag, for der var en, der virkelig har styr på datoren. Så sagde han, den 1. december, 21, ja, der fik vi sne. Og lige her, hvor jeg er nu, den skov, den blev lukket på grund af træerne, det begyndte at vælte på grund af for meget tung sne. Så prøvede man den anden vej, men den vej var også lukket. Og så fik man ekstra børn ombord, og så endte man med at sidde fast. Og så blev trukken fri der. Der var en G. Og så kørte jeg et andet sted hen, hvor jeg så også sad fast. Jamen, det gik enormt stærkt med at få det sne ned fra himlen af. Det var helt vanvittigt. Så lige i øjeblikket, så sidder jeg og frygter, der kommer mere sne. Jeg har sendt min datter til Aalborg og sagt, at det var en god idé at tage afsted. Der kommer den her sneby her mellem skolen og det sidste stop, jeg havde. Der kom en voldsom sneby. Der sad jeg bare og tænkte, hvis det her det bliver ved i 2 timer, hvis ikke mere, så kan jeg ikke komme nogen steder, så sidder jeg bare fast igen. Plovene de fokuserer på motorvejen.
så kan vi andre ikke komme rundt. Ej, der bliver sådan lige lidt... Nogle af børnene, de sad og sagde, hvad gør vi? Hvad skal vi? Jamen, nu kører vi jer i skole, og så ser vi, hvad der sker. Og jeg tror ikke, at vores køreplan bliver ændret, eller skolegang bliver ændret, når skolebørnene er deroppe. Men det kunne jo altså være lidt smart, at man havde sådan et nødsberedskab. Men nu har vi ikke oplevet det udover den 1. december 2021. Men det kunne være smart at have sådan et beredskab, hvor man sagde, okay, mange af vores veje heroppe er ved at lukke til. Vi skal have de der busser heroppe. Og de skal hen skolebørnene, og det skal være nu. Bum! Og så smider man bare, hvad man har i hænderne. Jeg ved godt, det er selvfølgelig ikke muligt, fordi mange af dem er så flere kilometer herfra, på grund af, at de har været nede og hente en nede på sygehuset og kørt den til Hjørring eller sådan noget andet. Og køre hviletid og sådan noget. Så på den konto, der bliver det lidt noget bøvl. Der bliver det lidt svært. Jeg er på vej over for at tanke. Det tænkte jeg, det ville nok være en god idé lige at få smidt den bemærkning ind også. Og så er jeg på vej hjemme, fordi der var ikke mere på mit vognløb lige nu. Det er onsdag. Jeg sidder lige og tænker, jeg plejer ikke at have noget mellem. Det mener jeg ikke, jeg gør. Det kunne godt være, at jeg lige skulle spørge mekanikeren, om han vil have bilen over. Han var nemlig i går, så sagde han, jamen du kan låne den der, så tænkte jeg, det er rart nok, fordi så kan jeg få min datter til Hobro. På det tidspunkt var jeg ikke orienteret om snevejr. Jeg følger ikke med i nyheden, jeg følger ikke med ret meget, fordi jeg ønsker ikke negativ tankegang, hvilket tynder mig enormt meget, når det sker. Og lad os nu tage et godt eksempel, ikke også? Faktisk et sindssygt godt eksempel, synes jeg selv, fordi det er mit eksempel. Jeg kan godt lide, når de ting dernede, de passer sammen, men jeg nåede det ikke, fordi den har stået på 0 i et stykke tid. Så det var ikke så fedt. Jeg vil bare sige et eksempel, jeg har på negativ tankegang eller frygtspredning. Yes. Det er det, jeg gerne vil snakke med om. Og det er simpelthen sådan noget som benzinpriserne. Min far og min mor sidder over på Sjælland og siger til mig der omkring jul. På den anden side nytår, så går det vildt med benzinpriserne. Jeg kan godt sige, at de kommer til at stige helt vildt og voldsomt. De kommer helt op der omkring, hvor de var dengang, da vi var i krise og sådan noget. Altså det bliver helt vildt, de stiger bare helt vildt, de stiger bare så crazy. Og så sidder jeg bare og tænker, bip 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 bip. Det har jeg da ikke lige brug for, jeg er begyndt at købe min datter frem og tilbage, bla bla bla. Så sidder jeg og tænker, inklusive mit arbejde, hvordan vil det påvirke mit arbejde, bla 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 bla. Det synes jeg ikke var særlig fedt at få at vide. Så kommer vi på den anden side nytår, vi er så efterhånden, hvor mange dage er vi inde i det nye år? Lad os lige se. Vi er 17 dage inde i det nye år, og priserne har ligget akkurat, hvor de lå omkring nytår, op til nytår, efter nytår. Sådan nogle priser, der stiger, det frygter jeg, fordi det kan have en indflydelse på mit arbejde, eller det kan have en påvirkning af hvordan og hvorledes min økonomi kommer til at se ud. Så det synes jeg jo ikke var særlig fedt at få at vide. Og så sidder jeg jo der i en eller anden form for frygt, og den frygt har jeg bare ikke lyst til at være i. Overhovedet ikke. Men det er jo det der med, at de følger med i nyhederne, de følger med i tv, de følger med i ditten og datten. Ja, nu er det bare et lille eksempel, ikke? Det er jeg godt klar over. Det er ikke et voldsomt, oh my god, benzinpriser. Og Brian, du er bare så mærkelig, mand. Jamen, det ved jeg godt. Men det har en indflydelse på mit erhverv. Så derfor er det ikke lidt ligegyldigt, hvordan priserne de ser ud herude. Og for nogle af jer, så er det måske okay, fordi jeg har mange penge, det ved jeg ikke. Jeg er da fuldstændig ligeglad. Pointen er bare, at det her det er et lille eksempel. Hvad med krig, død og ødelæggelse konstant i de der nyheder? Der er intet positivt i de nyheder der. Der er ikke nogen, der kommer og så siger, så kraftcenter i Uganda, eller Mumbai, eller hvor det nu er henne, har fundet ud af, bla bla bla, vi kan faktisk bekæmpe kræft, eller et eller andet den stil. Nej, vi bliver punket og præget konstant med negativ frygt, negativ adfærd, input og bla. Og så sidder jeg og tænker, det har jeg bare slet ikke brug for, jeg gider ikke se det. Jeg gider simpelthen ikke bruge min tid på det. Der er negativ adfærd, negative ting nok i min hverdag. Hvad mener du med det, Brian? Jamen altså, jeg har da en gammel kone, der engang med at komme ind og sætter sig, så sidder hun og fortæller om, hvor dumme sygehusvæsenet er, hvor dumme lægerne de er, hvordan og hvorledes med hendes mand er ved at dø og skvat rundt og har svært ved vejrtrækning og de dumme læger, de gør heller ikke noget derinde, og så er der det her dumme sygehussystem, og så er der vores kørselssystem, og så er der og så var der lige ham der, og så var der snevejr, og det er bare, det er træls det hele, og det er bare træls. Altså, jeg kan love dig for en gang imellem, så sidder jeg og prøver at tage hatten på, og så siger jeg, men det er jo godt nok, at der så er sådan og sådan og sådan, og så siger så kommer hun også med et minus til det. Det er ikke én person, vi snakker om her, det er bare generelt. Og jeg sidder og samtidig ryster på hovedet og tænker, at jeg er faktisk glad for, at jeg ikke er så indebrændt og negativ og snævsynet. Det er jeg nogle gange, det ved jeg godt, men det er de dage, hvor jeg har det dårligt, de dage, hvor jeg
er skidtmads, eller hvad man nu skal sige, uden at være det. Fordi jeg tager stadigvæk på arbejde og alt muligt andet. Men der er også nogle dage, hvor jeg ligesom godt kan mærke, at jeg skulle nok ikke have vlogget i dag. Jeg har ikke energien med mig, jeg har ikke... Men igen, altså, de gode dage med de dårlige dage, dem er vi bare nødt til. Det er jeg bare nødt til. Fordi ellers så kan jeg ikke se en forskel på mig, hvis jeg kun får alle de gode dage, og I får alle de gode dage. Fordi der er, altså, jeg synes det, der er fedt ved det her vlogging her, det er, at man kan se forskellen i humøret. Man kan se, om man har en god dag, man kan se, om man har en dårlig dag. I går der var der noget, jeg valgte ikke at fortælle jer, fordi at jeg vidste ikke, hvordan det var ledes med min datter og jeg og sådan noget der. Vi var i en diskussion den anden dag. Og det synes jeg ikke var super fedt, og det havde jeg egentlig rigtig lyst til at informere jer om. Men det var det, der tyndte mig enormt meget i går. Og grunden til, at jeg ikke har lyst til at fortælle jer om det, det var, fordi jeg vidste ikke rigtig, hvad hendes udfald af situationen ville være. Om hun var sådan en balamabarn, der bare ville være helt vildt på tværs og alt muligt, eller om hun var sød pigebarn, der kom hjem igen, og så snakkede vi om det, eller hvordan det var ledes. Så det ved jeg ikke lige, men hun smækker med døren. Eller jeg smækker med døren. Der er en af os, der smækker med en dør i hvert fald, uden at smække med den fysisk. Så ja, der er sådan lidt forskellige ting at sige, hvor jeg bliver tynden. Og det vil jeg egentlig gerne være fri for. Men samtidig vil jeg også gerne vise det frem til en vis grad. Der er stadigvæk noget, hvor jeg tænker, det er privatliv, og det får jeg ikke. Men selvfølgelig vil jeg helst gøre alt, hvad jeg kan for at sprede glæde og sprede positiv energi og budskab. Og dermed også forstået på den måde, at jeg ikke ser nyheder. Ja, jeg ved godt, det er mærkeligt. Jeg har også fået det at vide. Men du kan da ikke bare melde ud af det danske system. Det har jeg også fået at vide. Altså, jeg stemmer ikke, så jeg brokker mig heller ikke over regeringen. Det synes jeg i hvert fald ikke. Jeg synes, jeg roser det danske kongehus. Hvilket jeg synes er meget positivt gjort af mig. Jeg synes, jeg er sød, flink fyr nok og sådan noget. Altså, der er nogen, der siger, du kan ikke bare melde det ud. Men det kan jeg et eller andet sted godt, fordi de gange, hvor jeg så har stemt og valgt og sådan noget, og de er kommet til magten, så er de ikke forandret noget som helst overhovedet. De er egentlig bare fortsat ud af samme gyde. Det er så meget i småtingsafdelingen, at man ikke rigtig kan bemærke det eller mærke det. Og nu taler jeg så ud fra de gange, hvor jeg har stemt, ikke? De står og laver store valgløfter, og man står og tænker, yes, det kan jeg godt lide, det hapser jeg, stem på den, og så er der ovenkøbet den, der bliver vundet ind. Så kommer den op på pladsen der, og sidder der på tronen, og synes det hele er bare fedt. Og hvad gør den så? Ikke det, den lovede i hvert fald. Ikke det, den brugte som valgløfter. Og så sidder jeg sådan lidt, jamen hvorfor overholder du ikke det, du har sagt til os? Det var det, før jeg skulle stemme dig ind. Jeg skulle ikke stemme dig ind, bare fordi du er en løgner. Jeg stoler ikke på dig længere, fordi du er en løgner. Du kommer, og du lyver, og du svindler. Jamen, der er også masser af andre inde i huset, der skal blive enige om tingene. Jamen, det kan jeg ikke bruge til noget. Så skal du lade være med at love det, du lover. Så skal du love noget, du ved, du kan få igennem derinde. I stedet for at sidde og så sige, for eksempel som Jakob Haugaard. Medvind på cykelstierne. Det er jo fysisk umuligt. Men mindre man laver en vindtunnel, så får man det faktisk. Jeg har grublet i, hvordan man egentlig kunne gøre det. Jeg har grublet i det længe. Hvordan kunne man egentlig få medvind på cykelstierne? Og så kan jeg ikke huske, hvad hans anden valgløfte det var. Det var noget med, fri bar på en eller anden bestemt bodega i Aarhus eller sådan noget. Altså han fik så mange vælgere, du tror det er vanvittigt. Men det var bare lige et indslag om alt muligt. Og det, som jeg tænker, det har været negativt ladet i forhold til mig, og jeg kan ikke bruge til noget. Fordi ellers så er jeg ikke glad og positiv og glad i låget, og jeg kan ikke se forbi alt det negative, hvis jeg følger med i de der forbistrede nyheder. Så derfor så ser jeg dem ikke. Og det er min måde at befri min hjerne fra alt det negative. For eksempel så er jeg gået glip af nogle terrorangreb, har jeg åbenbart forstået på det hele. Fordi det snakkede de gamle om, mens jeg var derovre. Altså, jo, men altså, eksploderer bomben ved siden af mig, så eksploderer bomben ved siden af mig, så er det kaput, så er det slut, så er det ligesom ikke rigtigt. Så skal jeg ikke stå der og så sige, ej, det gad jeg fandme godt, og så havde jeg ikke stået her. Det havde jeg nok gjort alligevel, for jeg skulle nok ind af en eller anden årsag til et eller andet med et eller andet. Og hvis bomben ikke springer ned af mig, så er det lidt lige meget. Får vi krig? Jamen, altså nu har russeren jo siddet med knappen, fingeren på den røde knap. Jeg ved ikke, hvor lang tid og hvor meget han har truet med det og sådan noget der. Igen, frygt, frygt og mere frygt. De ved jo ikke, om Putin han vil trykke på knappen. De ved jo ingenting. Og derfor så igen, så sidder de bare og malker en historie i lange baner for at skabe frygt. Jeg bryder mig ikke om det. Jeg bryder mig aldeles ikke om det. Slut herfra. Jeg er snart over, hvor vi skal tanke. Jeg kører godt nok kun 50-60 km i timen, og har heldigvis ingen bag ved mig. Og der kommer en foran. Panik! Slap nu af, lille vand. Det skal nok gå alt sammen. Helt ud til kant. Nå, det er hende hurtigt. Hun kører så også langsomt i dag. Det var faktisk lidt fascinerende. Men jeg tror, det her det er ligesom brug en sæbe, så derfor så kører jeg ikke særlig stærkt herovre. Tanken. Vi har 3 streger. Og det er så fint. Jeg får lige noget brændstof. Jeg ved godt, det er været længe siden, jeg har været med mig herover, men der har været koldt, og der har været sne, og der har været frost, og der har været alt muligt træls. Men nu er jeg herover igen. Det er helt synd for jer. Ej, I sidder selvfølgelig ikke derinde og fryser, så det kan vi lige meget. Jeg skal lige se, hvad det er. Åh, ja, det er rigtigt. Fedt tal oven i køen. 25.9009. Det er sgu da til at huske. Så ind med den. Den her tag hårdt. Det kan jeg ikke med den vanske. Ja. Jeg kan ikke kunne. Gå igen.
kører vi det ind i en drenge og bier. Men så skal der altså en anden tanke stå. Skal tanke. Skal være en tanking på den tanke der, man. Nå, vi er med herovre, og vi får noget diesel, og det bliver bare mega godt, og det er koldt, og det er træls, og jeg står bare her og snakker. Jeg har lige lavet et 10-minutters klip, jeg har lige lavet et, hvad er det, 5-minutters klip, og så har jeg lige lavet det her. Det er pinligt, mand. Men det giver noget at redigere, når jeg kommer hjem. Det er helt 100, hvis jeg når at komme hjem til det. Ellers er der godt nok mig, der skal klippes af og smise væk, gørs ved. Jeg kører lige om lidt igen. Jeg har lige forladt tankstationen og på vej hjem over. Og jeg sad lige og tænkte på, dengang da jeg kørte hjem fra julefrokost, der fik jeg med mig chok. Jeg var mega stiv, og det var ikke mig, der kørte. Så ham, der ejede bilen, han fik også et chok. Altså den vej her, den er islagt. Det havde jeg ikke lige været klar over, da jeg sendte ham ud på. Og på den anden side, jeg ved ikke, om I kan huske dengang, da jeg kørte igennem sådan en vandpyt der. Og viste den ud af sideruden og lavede den i almindelig hastighed. Og lavede den 125 og spurgte, om vi skulle lave den i 200. Dagen efter, der var frost, tror jeg nok, så det blev aldrig rigtigt til noget. Så kom han ind i sko. Goddag, goddag. Og han kom nemlig rimelig stærkt, så giv videre, om han ikke har sådan et dæk på. Kom så, kom så, lille bus. Kom så. Det er det der, lige nu der på vej op ad en bakke, ikke? Og jeg har lige mistet vejgreb. Hvis jeg havde fortsat opad, havde det nok ikke gået galt. Og den havde haft svært ved at få vejgreb og sådan noget. Men julefrokost, vandpyt. Jeg kan love jer for, at det var et månelandskab. Og den stakkels bil der, der var ikke terrængående. Men jeg kan se, at de har fået lavet det rimelig godt. Altså alt det is der. Alt det is, det er lagt lige her. Hvor vandpytten den er. Og jeg kan love jer for, altså selv den her, den kyssede bunden på et tidspunkt, hvor det sagde gung, og jeg bare sad og tænkte. Og her kom han over i lørdags, så høj er hans Toyota Vinstis altså heller ikke. Så jeg var rimelig fascineret over, at han var kommet over. Og jeg har prøvet at bremse på et tidspunkt, fordi jeg kom lige stærkt nok og havde glemt alt om, at det var frostvejr og alt muligt. Og der var det her fantastiske månelandskab. Der var bare ingen vejgreb overhovedet, det var ham. Og så gled jeg hen over alt det der, jeg lige havde sat mig for, det skulle jeg gerne undgå ved at bremse. Og det gjorde jeg ikke. Det gik lige stærkt nok. Og hvad er stærkt? Jamen jeg tror, jeg har ligget med 50 km i timen. Jeg sad og studerede det eller andet samtidig, så jeg var ikke lige helt fokuseret på vejen. Men der var heller ikke andet end mig og så en lastbil, der lige har kørt forbi. Og han kørte eddermame og langsomt derop, så tænkte jeg ikke engang over. Dumt, lidt pinligt. Er det tror jeg nok? Okay, cool. Min datter og jeg skal til et møde i Skørping i dag. Det satser jeg lidt på, at vi når. Ja, når på den måde, at der ikke kommer sne, som holder os hjemme, eller gør, at min datter ikke kan komme dertil. Eller... Fordi hun er taget til Aalborg, så hun skal med toget hjem, og så skal hun stå af deroppe, og så henter jeg hende. Og så har jeg skolebørn bagefter. Og jeg ved, jeg har så mange skolebørn, at min datter godt kan have en plads i bussen, så jeg regner med at tage hende med hjem deroppe fra, i stedet for at køre hende på ned til toget, for hun så kan tage tog og bus hjem, men så er hun endnu senere hjemme, end jeg normalt er, eller end hun normalt er. Det synes jeg, vi er veldig fjollet. Det gør vi ikke. Nej. Så vi har et møde med familiegruppen, tror jeg nok, det hedder. Familiegruppen er nogen, der sørger for at fortælle dig, hvordan du kommunikerer, eller et. Jeg har faktisk ingen idé om det, men det er det, jeg tror, det er. Det er bare lige for at sige det, som det er. Jeg tror, at det er sådan noget, der gør, at man kan kommunikere bedre, eller hvis man har et eller andet problem i familien, eller hvad ved jeg. Så er de der for at hjælpe en og støtte en og få nogle guidelines og nogle ting og sager. Fordi min datter og jeg har ikke været familie sammen. Så derfor så er jeg sådan lidt nervøs for, at det skal gå den forkerte vej, og hun har... Derfor så tænker jeg, at det bare vil godt for os. Lad os tage hen og prøve at se, hvad det er, og når vi har fundet ud af, hvad det er, så kan vi så sige, ja, nej, det får vi sgu ikke brug for igen, fordi I lærte os ikke noget, vi kan bruge, eller vi lærte ikke noget, hvor vi tænkte, wow, åbenbaring! Noget af det stil. Jeg ved det ikke. Men det er i dag, vi skal det her også. Yes. Det var det møde, jeg snakkede om, min datter frem og tilbage tog, og alt det der. Yes, godt så. Jeg er på vej hjemover, jeg kører hjem. Så sætter man ned, så redigerer lidt. Vi har fundet brændstof på. Jeg skal muligvis bytte bus i dag, i morgen, senere. Jeg ved det ikke, jeg er ligeglad. Pointen er bare, at min bus den har fået reparationer i går. Og min egen bil er på værksted i dag, så den skal jeg også lige have fundet ud af, om jeg skal have den hente kørt og byttet. Det skal jeg også have fundet ud af. Og ellers så skal jeg bare komme efter arbejdstid, så når jeg er færdig. Så kan jeg køre over og bytte den der. Så det tænker jeg, måske højst sandsynligt, jeg gør der. Fordi så har jeg ikke alle de spekulationer. Hvornår, hvordan er det, og sådan noget. Og kan jeg nå det, jo. Der er lige 5 minutter mere der. Hold op, jeg får lavet nogle klip i dag. Klokken blev afhentningstid af 12 børn, og dem er jeg på vej over efter nu. Og jeg sidder sådan set i snevejr. Vejene, jeg kom fra, var egentlig meget pæne. Altså, i gåsøjne pæne, ikke? Fordi det var småveje, det var landeveje, det her det er en hovedvej, den ser ikke engang ryddet ud som sådan. Rigtig ryddet. Så derfor, så det er lidt mere.
Og det er sjovt nok, vi er tæt på skolen. Det er ligesom om herover, der kommer der bare lige lidt mere sne. Så snart man kommer over til Skørping, de ved bare, hvordan vintervejret det ikke skal. Altså, synes det er bare træls at lave dem til standard vintervejr. Hvad fanden har jeg ondt i min arm over? Er det ikke forstrukken? Nu stopper du med at forstrække de muskler, Brian. Ja, skal noget. Du er tydeligvis ikke træne. Nej. Hvad var det, jeg vil sige til jer? Det var bare, at jeg er på vej over efter skolebørn kl. 12, hvor der sådan rigtig kommer sne ned. Altså, det er så vidt, jeg normalt plejer ikke at se enden af den bakke her. Jeg plejer normalt ikke at se enden af den bakke her. Du kan fornemme den ude i det fjerne, fordi jeg ved, hvor jeg skal kigge. Og så blæst. Ja, den er lidt strig, når den ligger på siden af mig. Men bagfra og forfra, så er det ingen problem. Men jeg kunne lige mærke den på et tidspunkt, da jeg kom op. Og der er noget af det, der er som brun sæbe. Og det er noget værd, noget det her. Det er bare noget værd, no. Høj, hvad siger man? Så bliver der er lige en strip blå himmel op. Og lige se den fine blå strip himmel. Nej, den er så fin. Det er ligesom, det gik mega gråt og mørkt om bag ved mig. Og pænt og blåt. Og lyst ud foran. Så vi behøver ikke gå helt i trance og traumer og sige nej, vi overlever ikke. Det skal vi nok. Vi skal nok overleve. De der sneplov der, jeg aner ikke lige, hvad de er i gang i. De kørte overhovedet ikke. De kan da se det gamle sne. Så de ligger bare og tager nogle andre ruter og laver vejene smallere og sådan noget, fordi de ikke gider at ligge derinde, altså hvor den gamle sne den er. Kør nu ind til den gamle sne, og så pløj den. Mange steder, der kan du faktisk få vejen bredere, fordi at de ikke, hvis de nu pløjede også den gamle sne. Fordi der er mange steder, der kunne man se den hvide stribe og sådan noget. Der skal være lige meget hvid stribe på begge sider. Jeg har lige været ved at køre ind i sådan en grøn bring, fordi at han mente aldeles, at han skulle ligge på min side af den hvide stribe, fordi der ikke var ryddet over hans side. Jeg ved ikke, om man skal vige, men når der ikke er nogen grund til at vige, fordi at der bare ligger sådan en smule sne her på vejen, så mener han delen nemlig ikke, at han skal bremse ned, og han mener aldeles ikke, at... Og så kommer han over til mig og siger hej hej. Så går jeg da lige kysse hans spejl, hvis jeg har lyst til det. Men det havde jeg ikke lyst til. Så jeg trak mig lige lidt. Det synes jeg bare ikke er i orden. Det er forkert. Fra snevejr til faktisk rigtig flot solskin og hvide marker. I kan sikkert ikke se noget, fordi det hele bliver overisponeret. Det ved jeg ikke. GoPro, du er jo ting, man. Jeg har hentet børnene kl. 12, og jeg har afleveret børnene. Nu er jeg på vej hjem over. Tænker 20 minutter. Der kan jeg godt lige nå at køre op med lånebilen, betale regningen, køre hjem med min egen bil, og så hoppe over i bussen, og så tuller til Skørping. Det håber jeg på 20 minutter. Hun det ikke skulle kunne lade sig gøre. Jeg ved det ikke. Satser på. Det er planen i hvert fald lige nu. Og det er Kirsten, hun bliver selvfølgelig lidt ked af det, og jeg kan se, at der er to saltbøsser forude, så kommer vi ned på 60 km i timen. Kan det så lade sig gøre? Sat sig på, eller så bliver jeg gal i mit ansigt, der eksploderer en lille sikring. Fordi jeg så kan godt køre direkte mod Skørping igen nu her. Fordi at, der er ikke noget, der hedder fordi at, Brian, nu har jeg lagt mærke til, at du faktisk brugte det en del gange i en bums, mand. Din booms! Altså ikke dig, men mig. Det er til redigeringsbrinde her. Din booms! Høj, redigeringsspring. Men det er godt, du finder de fejl der. Jeg tog lige over på værkstedet for at få noget sprinklervæske på, for jeg kunne se, at det der, det var ikke så godt med de der snemobiler der. Sneplovene. Ligesom om de... Ja, hvordan skal jeg kan forklare det på den måde, ikke også? At den tid, det tog om at komme derover, det var langsom. Plus, jeg kom i tanke om, at det var 26 min datter, hun landede, så det er 30, vi skal have mødet. Så jeg skal jo gerne holde over på Skørping stationen, når hun kommer, så jeg kan komme op på de 4 minutter og finde parkeringsplads og så komme op til mødet. Og så tænkte jeg til mig selv, et kvarter til at nå at aflevere en bil, betale en regning, køre min egen bil tilbage, og så stadigvæk nå at komme derover, hvis det er, at jeg havner op bag noget andet, der kører langsomt, som jeg heller ikke kan overhale. En traktor for eksempel, med brede dæk, det havde jeg i morges. Det er ikke altid, de bruger spejlene, de der banditter, der er. Derfor så tænkte jeg, det var nok en god idé, at lige få det gjort. Og jeg kan så se, at dunken den er rimelig... Det er ikke fordi den er oppe på displayet endnu, men den er temmelig tom. Så vi er over på værkstedet, det ser sådan her ud. Det ved jeg ikke, fik du fat i det? Sådan her. Skal vi gå langsommere? Værkstedet. Überfyrsten, højst sandsynlig. Yes, sir. Ja, så tager jeg bussen over til møde, ikke? Jo, jeg gør så, fordi så kan jeg tage skolebørn med retur. Ja, altså, vi satser på, at du kører kl. 3, ikke også? Jo, det kan jeg. Og ellers så går jeg. Okay. Så den er ikke længere. Så det var den eneste grund til, at vi skulle tage bussen derover, jo. Det var for at kunne assistere dig, sådan, så jeg ikke skulle være for meget mangel til firmaet og sådan noget. Vi ikke satser, jeg kører kl. 3, og det er lige over på den anden side af matriklen, så... Ja, det er derovre, vi forbedrer det. Lige præcis, yes. Så det er heller ikke så langt derfra, så det skal nok gå alt sammen. Jeg tager min datter med hjem igennem bussen også. Ja, det er fint. Super duper. Godt. Jamen, hun har ikke en kæreste. Hun raffer det, eller det ved jeg ikke. Jamen, det kan være, det er en, der kører med dig, så...
Nå, kommer kæreste med sådan en kører? Nej, det skal hun ikke. Det er nogle underlige børn. Jeg har ADHD nok selv, og så mit barn har også lidt. Og det, der er rigeligt i huset. Yes. Ja, sådan en har jeg også set. Sådan en har jeg også set. Min nabo, han havde sådan en. Jeg ved så ikke, hvor effektiv den er, når det bliver meget sne. Det er da ligeglad med, de her 5 cm, det er vink. Nå, okay, så er du glad. Okay. Yes, yes, jamen til sammen så giver det 10. yes, lige den sidste ting, det var, at den der privatrejse er ikke dukket op på min telefon endnu. Okay, super fint. Godt, så er jeg mere afslappet. Super fint. Yes, godt. Morgen. Überfürsten ham selv, du. Yes, sprinklervæske. Stor tønde her, skal vi se. Det er smart. Det er ikke smart. Det er smart. Ud på bussen med det, og så kører jeg igen over og henter min datter. Min datter er blevet hentet. Barn der. Og det vil så sige så, at vi har været op til møde. Og nu sidder jeg sådan set bare og venter på, at klokken nemlig bliver afhentningstid på mine skolebørn. Så ryger de ind bag, og så skal vi bare hjem over det. Det er begyndt at sne igen. Nej, ja, det er sådan noget. Og så er det sådan set bare det. Vi var inde og få en snak, og det var faktisk en god snak. Og snakken den gik godt, og det var bare godt. Så det er sådan set det. Og han var meget sød. Okay, har du andre ting at sige? Han var langhåret. Han var sjov, faktisk. Han var sjov også. Men han samtidig... Han virkede meget forstående. Meget forstående, meget rolig egentlig. Han minder ikke så meget om os. Overhovedet ikke. Men han havde humor, kunne man godt høre. Ja, han sad bare og grinede. Så det, jeg tror, det er godt. Jeg tror, det bliver godt. Så nu den her onsdag i dag, og så næste onsdag, og så derfra, så anden hver anden onsdag fremadrettet. Fordi at vi skulle have 8 møder på 3 måneder og sådan noget. Må vi så ikke komme mere? Nej, efter 8 måneder, eller efter 8 gange, så skulle vi ikke have mere. Men det er et spørgsmål om at forstå hinanden, og snakke og kommunikere, og vide, hvad den anden tænker sig. Det er for eksempel et spørgsmål. Hvor sætter du din far hen i hvad var det var? Hvor sætter du din far hen i, hvor meget at han passer på mig? Nå, jeg passer på mig. Og jeg sagde ikke 100, fordi jeg ikke kender dig ordentligt. Nej, det synes jeg også er okay, du ikke sætter mig i 100. Det vil jeg også have dårligt med, fordi så har jeg virkelig noget, jeg skal leve op til. Jo. Hvorimod min datter, der sagde jeg, at jeg stoler 100% på hende. Men det hørte hun tydeligvis ikke. Jo, jeg gjorde, men det gjorde du ligesom ikke i opvask. Og det var det, der kom ind i min hoved, fordi jeg sur. I opvask? Det er rigtigt. Bare den tager og sætter tingene op på bordet, selvom opvasker den er tømt. Og så siger jeg så til hende, nu har jeg sagt det til dig 276 gange. Put det ned, skyld det af, put det ned. Hvor svært kan det være? Det vil hun ikke. Så er der en lokumsrulle ude på WC'et, ikke også? Den har hun heller ikke fået fjernet. Og så hun sat en ny... Hvordan kan du ikke have fjernet... Fuck, du er dårlig til undskyldninger, du er. Jeg skal tisse! Fuck, du er dårlig til undskyldninger! Du kunne da i det mindste have sagt, verden var ved at gå under. Eller et eller andet. Eller der kom en meteor lige i facen på mig. Altså, fund på noget, der ligesom kunne have været imponerende. I stedet for at sige, det ved jeg ikke, jeg skulle tisse. Jeg så den ikke. Den sidder lige der, og du skal bruge noget lukkespapir til at tørre, hvad du så ender gang i derude, ikke også? Og så vælger hun så at kunne gømme og række ind i skabet. Tag en ny. Jeg så den ikke. Og sæt den ny på. Jeg så den ikke. Hvordan kan du ikke have set den? Når... Jamen, det har jeg lige siddet sagt. Jamen, jeg forstår det ikke. Det eneste, jeg hører, går bla bla bla. Vi har to holder ude på lokum. Det er derfor, der sidder en papirsrulle på den ene, og så har hun rakt ind i skabet, og så har hun bare sat ind på den anden. Jeg har ikke... Jeg så det ikke! Var det ikke den nederste, jeg tog? Du har sat på den nederste. Du tog fra den øverste og har brugt den færdig. Og så det næste, der sker, det er bare, de her papruller der, de ryger ind på hendes værelse, så kan hun lave en kikkert ud af dem. Det er det, der sker. Ja, det er det næste, der sker. Jeg gider ikke gå og fjerne affald efter hende. Rrrr, underlig morgen. Sådan der, du. Jeg har endelig fået fri. Hvad skal det sige? Jo, den er 16:36, og jeg plejer at være hjemme omkring lige lidt på den anden side af 16. Og hvorfor? Jo, fordi jeg var så mega ninja. Og glemme min lille læbepige op på skolen. Det var jeg ikke særlig begejstret for, og børnene tog det enormt pænt. Så er jeg bare glad for, at der ikke blev mega stormsnevejr, og så glemte hende deroppe, og så endte med at sidde fast, og så skulle hun finde en anden løsning på at komme hjem. Det synes jeg faktisk, jeg var lidt heldig. Min datter, hun er blevet sat af derhjemme, fordi hun skulle bare sådan tisse, og vi kører lige igennem der, hvor vi bor, så det er så fint. Samtidig har jeg så også været oppe og afregne med, mekanikeren. Ham har jeg også været oppe og afregne med.
Så det er også på plads. Og få kvittering på det også. Nu mangler jeg så bare lige at bytte bil, og det gør jeg i aften, lige så snart jeg kommer hjem. Fordi så får jeg lige resten der op, og så får jeg hentet min egen, og så er jeg en glad lille dreng. Så jeg er på vej hjem for at bytte bil. Jeg har fundet på et eller andet aftensmad til mig og min datter. Jeg ved ikke, hvad det skal være. Men min datter, hun er derhjemme nu, og Kirsten, hun er forhåbentlig kommet ud, og jeg ved ikke, om hun trænger til det eller ikke trænger til. Det undrer mig helt vildt. Hun kan sove, altså fra klokken 9 til klokken tidligere om morgenen. Og så i weekenderne, der kan jeg gå ud og lufte til klokken 12. Så kan hun sove til klokken 10, halv 11, 11 dagen efter. Og overhovedet ikke give tegn på, at hun skal ud og tisse. Overhovedet ikke. Så hun er ikke engang gul i øjnene eller noget som helst. Og når hun så render rundt derhjemme sådan en hel dag og leger og fjander og sådan noget, så skal hun tisse en masse gange. Så jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg er på vej hjem, og jeg vil hjem og se, om jeg kan finde på noget spiseligt til mig og mit barn. Jeg står over på tankstationen her i min egen by og kigger sådan lige på noget snevejr. Og tænker, jeg tror godt, at vi kan forvente, at det snevejr der, den snestorm, der skulle være der i går, i morges, i nat, i dag, at den kommer nu. Min bil, den er stået ude i maks 20 minutter. Maks 20 minutter. Og prøv lige at se, hvor tykt det falder, når det falder. Det ser lidt godt. Så jeg kan godt forestille mig, at der bliver muligvis i morgen. Jeg ved det ikke. Det er bare mit bud. Jeg vil ind og handle. Og så har jeg været op og hente min bil, som I kan se. Og så har jeg været ude at afløbe børn og forsinket. Og min lille pige, hun tog det meget pænt. Hendes far var flad og grin. Så det var faktisk meget underholdende. Det synes jeg, det var. Jeg synes, det var underholdende. Hun grinede også. Og faren, han er bare en flink fyr. Flink fyr. Vi har lidt den samme humor. Mm-hmm. Så det er cool. Det er cool. Jeg er hjemme, og min datter står i køkkenet. Prøv at se, hvor dygtig hun er. Hun kan lave ketchup. Wow. Nu var det jo sådan, at jeg ikke i morges fik sagt, eller startet ordentligt ud, så jeg må nok hellere få den lukket ordentligt. Og det gør vi selvfølgelig med den rigtige, yes, lige præcis. Jeg tror altså, din mad er færdig. Det var da måske en god idé. Nå, mit navn, det er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Jeg siger tusind tak, fordi du kiggede ind, og det er mit barn, og det er min wuff. Det er min wuff, den er. Nu løber væk fra mig. Og vi snakkes, og hold den mund og hyg dig ind til i morgen. Hej på dig! Det er brumbassen. Brumbassen siger, kan du ikke sådan der, men nu smadrer jeg dig!